Hej alle sammen, vi står her ude i lufthavnen, og nu starter min training camp. Og vi er på vej til Holland, Amsterdam, hvor vi skal træne i Mike's gym. Så jeg håber, det bliver super fedt dernede, og jeg regner med at få en ordentlig velkomstrøvfuld. Så tjek. Hej alle sammen, vi står herude foran Mike's gym, og det er onsdag den 1. maj. Og vi har trænet siden i mandags. Og det er super hård træning, men alle er super flinke, og det er super fede faciliteter. Men kom med indenfor, så kan vi lige kigge lidt rundt. Så her har vi en lille lounge, hvor man kan købe lidt t-shirts og få lidt mad og hilse på de forskellige folk, der står her. Men lad os hoppe ovenpå og se, hvordan det ser ud deroppe. Heroppe der har vi alle plakater med alle de kendte fighter. Og vi har her en af hans topfighter, Badr Hari, Jordi MS, alle sammen. Og derinde har vi et stort fysisk område, hvor man kan træne lidt. Super fedt. Her har jeg ikke selv trænet så meget nu, men der er i hvert fald rig mulighed for at lave nogle ting, men lad os gå videre. Her har vi så den trappe, som der næsten hver morgen bliver brugt til at løbe trapper på. Super hård at løbe op og ned af, og den kender jeg alt for godt efterhånden. Lad os gå videre. Så selve det fysiske område, hvor der er masser af styrketræningsfaciliteter. Og her der løber vi også på løberen hver morgen, samtidig med at vi løber på trapper. Lad os gå lidt videre. Vi kan se her, Mike's gym, der har de hængende masser af sådan nogle små plakater af kendte eller fighter, som har trænet her i gymmet. Blandt andet har vi Badr Hari her og Mike Tyson derovre. Men lad os prøve at gå ind og se, hvad kan man sige, hovedtræningssalen. Og så har vi selvfølgelig også boksering her. Herinde har vi så hovedtræningssalen, hvor der er kickboxing og grappling og MMA. Super, super fede faciliteter. Det var vel egentlig det. Super fedt sted og super fede mennesker og super fed træning. Men så er der ikke så meget andet at sige. Vi ses næste gang.